Jeg hedder Henrik, og jeg er projektansat nede i Ungdomskulturhuset i Aarhus. Og Ungdomskulturhuset i Aarhus, det er et sted for alle byen og de omkringliggende byers 15-25-årige, hvor man kan komme og udfolde sig og lave en masse fede projekter. Vi har blandt andet en hal, hvor man kan lave parkour, og man kan skate. Så har vi et caféområde, hvor man kan chille ud og hygge sig med sine venner, når man alligevel er i byen. Man kan også lave mad og deltage i nogle af vores fællesspisningsarrangementer. Og vi er jo en del af det her, der hedder Fællesspisning mod ensomhed. Og det kan vi rigtig godt lide, fordi vi synes rigtig godt om at lave fællesspisningsarrangementer, og så synes vi rigtig godt om det der med at mødes med en masse mennesker. Og ensomheden, det eneste vi kan gøre imod den, det er simpelthen at æde os ud af den, tror jeg. Så lad os da gøre det. Kom herned, mand. Kom ned til UKH. Spis med os. Vær med til at bestemme, hvad vi skal have. Det er super fedt. Og vi har jo fået støtte fra alle mulige nice personer. Vi har fået støtte fra Foodmakers, og vi har fået støtte fra huset her også, og vi har fået støtte fra Fødevarebanken, altså, så det kan kun blive godt. Det er hver aften i næste uge, og personligt så er jeg med til at stå for onsdagen sammen med de kære unge mennesker fra UKH, og det bliver jo fantabulous. Så kom og vær med til at bestemme, hvad vi skal have at spise. Velkommen. Yo, check this shit for den freestyle, det er mega fed. Mit navn er Henrik K, vi holder fællesspisning mod ensomhed. Sådan er det, jeg føler mig beruset. For sådan er det, når vi laver shit nede i Ungdomskulturhuset. Yeah, vi spiser sammen 1, 2, 3, du ved det fryder gammel. Sådan er det, laver mad, udbreder fællesskabet. Og det gør man bedst, hvis man får kylet flæsk i gabet. Yeah, sådan er det, hænger med det bedste crew. Kommer ned og deltager i vores fællesspisning i næste uge. Sådan er det, min stil er flyvende, ikke? Og huset er åbent for dig, hvis du er mellem 15 og 25 år. Sådan er det, lad mig lægge det ned. Vi laver fællesspisning mod det der ensomhed.